Det är något. Ja. Han dog. Har du han? Det är död han. Något, jag ser han. And the last shall be first two matches. Not two. That's down by the tree. One pushing right. Last guy. Dead. Oh. Lol. Og en til den, to til den. Det er op på bakken der. Nice. Det er lige den der animation, der løber rundt om, eller hvad? Står tre par ting mig, helt nok. Prøv lige bil her, så kommer vi. Død. Ud af to ud af tredje. Helt nok. Hår, et skud! Så har han siddet på højre nu. Det er over 200. Manden er lavet, han er lavet. Hård et slik. Han har allerede med lige så meget. Helt langt. Digger. Sorry mate. My bad. Ej, ringe på. En løber. Han er nok. Hvor lige her. Der. Han er nok. Han er med hernede. Ja. Sådan.